mange nye professionelle Sony-kameraer er der et SD-kort slot til at kunne optage proxy direkte i kameraet. Med appen Content Browser Mobile kan du connecte til funktionen Monitoring. Der ser du et direkte feed fra dit kamera. Her er det også muligt at aktivere nogle kamerafunktioner, f.eks. start og stop recording direkte fra din tablet eller smartphone. Har du brug for et monitor feed, og kun en tidskode, er det også muligt kun at se dette. Eller et rent feed. I Browse-sektionen er det muligt at gense dine proxyfiler direkte på din tablet eller smartphone, uden at trykke på kameraet. Dobbeltklik på thumbnail-ikonet ind i browseren, og så kan du gense dem. I højre side er der nu noget øh, er der nu essence marks. Disse kan du aktivere og fjerne igen. Essence Essensmarks kan bruges i mange situationer. I denne situation der er der et interview og der kan du bruge Essence essensmarkene til at for eksempel markere ind i din timeline, hvornår interviewet øh, starter, slutter ved, hvornår der kommer spørgsmål, og hvornår de bliver svaret på som en eventuel funktion. Disse essence marks kommer selvfølgelig i din timeline til senere brug, når du skal redigere. Det er vigtigt at vide, at mens vi bruger appen til at gense i klippene, så kan fotografen arbejde videre, såsom at lave nye klips til historien. Når du har tilføjet de sidste shotmarks, skal du huske at gemme. Vender vi vores tablet på højkant, er der nu ekstra funktioner i bunden af appen. For eksempel kan vi gense de shotmarks, vi har sat i vores timeline. Som standard er shotmarks sat til 1-10. Dem kan vi gå ind og ændre manuelt i vores application-menu i appen. Under Essence marks. Inden under Essence Marks kan vi vælge specifikt, hvilken mark vi vil gerne være ændre på, og kalde den lige præcis det, vi har lyst til. Det kunne fx være sportsrelaterede marks. Inden under Property i klippet, kan vi rent faktisk give klippet et titel, og vi kan også skrive en kort beskrivelse af navnet eller hvad det er, indholdet af interviewet fx skulle være. på nogle kameramodeller er proxy og high res filerne rent faktisk forbundet. Du vil se et lille link-ikon i bunden. Det betyder, at der rent faktisk er en forbindelse imellem det, du laver på dit, dit proxykort, og det, der rent faktisk også sker på dit s, -S kort Hvad det betyder, det er, at for eksempel, hvis nu du sætter nogle shotmarks på i dit klip, jamen så vil de også forekomme på dit s, s kort Men det er kun på de modeller, hvor der rent faktisk er mulighed for at linke klipsen sammen. Fordi at der er et link imellem espace-kortene og proxy betyder det så også, at når fotografen er i gang med at optage sit materiale, så under monitoring-settings kan man rent faktisk uh, sætte sin shotmarks live, mens man optager.